Hej venner, så er jeg klar til at være alene i Lynmarken. Det er her jeg skal finde føde. Hernede i en flot bålplads. Jeg er her, hvor jeg kommer til at overnatte. Så skal jeg have mit telt lige under her. Ideen er, at jeg skal binde et knude fast på det træ, og den anden ende skal være på det andet træ, der ligger der. Så har jeg sådan en her, og så skal jeg prøve at sætte præsendingen over, og så se hvad der sker. Jeg laver lige en lippe. Sådan en der, den er god at have. Så får jeg den her igennem, og så kan jeg stramme rundt om træet. Det træ dernede, det skulle gerne nok klare det. Sådan. Og så er det bare at stramme til. Sådan. Og hvis jeg hiver i den her, så kan jeg få den fri igen. Ja, det er sgu smart. Og se lige der. Sådan. Så skal jeg bare have min præsending skråt nedad den her vej. I need my tools. Med nogle huller her. Og det er nemlig ganske fast her. Så skal jeg prøve at faste den her, så den ikke ryger frem og tilbage. Den samme proces sker også over på den anden side. Skal vi lige vente om sådan der en lille smule. Så er det nemme. Nu skal jeg lave mit telt, men det er faktisk et pop-up telt. Så der skal ikke bruges meget kræfter på at lave sådan en der. Så jeg stiller der lige her. Sådan. Ren her, tænker jeg. Lige inde i midten. Gemmer der sådan en her. De her to snore. Så er det bare at flytte den. Lidt mod den her vej. Hvordan ser det ud, folkens? Sådan ser det ud. Skal vi arbejde med den her? Den skal lidt højere op. Så det gælder om at stramme den en smule, så jeg får en lidt hovedhøjde. Kan også stukke mig lidt her. Så har jeg min stol, og den kan få lov til at stå her. Så er jeg klar til at flytte ind lige om lidt. Måske kunne man lave sådan en lille bålplads lige foran teltet, hvis nu det skulle regne noget voldsomt, i stedet for at jeg løber derned frem og tilbage. Det er sgu en ganske flot bålplads her til mig.
Så må jeg lige finjustere mit telt. Eller min præsending. Vi ses derude. Så har jeg lavet sådan et. Mit eget træ. Jeg har stabiliseret bunden med nogle store sten. Og så støtter den faktisk det her reb. Så den, i stedet for at stramme den, så er det den, der sørger for, at linen her, den her snor bliver strammet. Jeg tænker, at den samme skal jeg lave også på den anden side. Så skal jeg ud på jagt. Så siger jeg mission completed. Phew. Se her. Sådan der. Skal vi lige se, hvordan det ser ud, når man kigger fra afstand. Welcome home. Så er det tid til at snorkle og en harpun, hvis jeg nu ser nogle flade til aftensmad, så vil jeg gerne tage den. Ellers så skal vi prøve at se livet under overfladen her på Møn. Vi ses lige om lidt. Jeg vil gerne lave en hammer med det her stykke træ. Det bliver en grim en. Det er svært at finde materialer herude. Godmorgen alle sammen. Så klokken 5 om morgenen. Jeg har nu bygget sådan en lille shelterplads. En bålplads. En lille bål lige foran min hytte. Og sådan ser det ud. Jeg er tydeligt nok. Sten over det hele, så det er faktisk nemt at bygge sådan en der. Så hvis nu det regner i dag, måske skulle den lidt tættere på, men så kommer teltet til at blive meget varmt og muligvis lidt smeltet, fordi det er plastik. Så lad os håbe, det regner meget lidt over, at det kan holde. Jeg fulgte fra i går, så er jeg heldig. Nu skal jeg sætte bålet i gang. Det her er klar fra i går, så nu skal jeg prøve at få gang i bålet på en eller anden måde. Så har jeg en pusterør her.
Så er der sgu gang i den igen. Tak til dig, lille fætter her. Fish on this. Fisk på menuen. Jeg skal over på den her. Og så over bålet. Så skal vi prøve at se, om det fungerer. Jeps. Oh, too much fire. Den er klar lige om lidt. Så tror jeg, den er klar nu.